første gang, jeg mødte Ørsted, det var i Snapstinget. Jeg sad og snakkede med en anden politiker om en eventuel bog, da Østlem kom hen med sin bakke og satte sig. Hun fik at vide, hvad det var, vi sad og snakkede om, og så sagde hun, at hun kunne også godt tænke sig at skrive en bog. Hun ville gerne skrive sine erindringer. Og jeg så lidt på hende, og jeg synes jo ikke ligefrem, hun kom ud til at være i erindringsalderen. Men jeg hørte også, hvad hun sagde, og jeg sagde selvfølgelig, at den sag ville jeg gerne drøfte med hende. Og vi fik et møde i stand. Vi fik også en redaktør ind i billedet, nemlig Lene Wissing. Og Øslem fortalte om sit liv og sin familie, om sine planer. Og så kunne jeg pludselig sagtens se, at der var basis for en bog. Og allerede her fik jeg indtryk af en kvinde med et stort hjerte og en stærk vilje, en stor livslyst og en stor ambition. Så fulgte nogle ret kontante kontraktforhandlinger. Øslem var ikke den, der tog det første, det bedste forlag. Hun er en hård forhandler, og man kan godt mærke, at hun har sine erfaringer, både det ene og det andet sted fra. Og jeg kan godt sige, at Gyldendal vil følge på tænderne, men jeg er også glad for at sige, at det er ikke godt set fra Gyldendals synspunkt. Vi fandt frem til den form, bogen skulle have, og den måde, den skulle skrives på. Vi fik en aftale i stand med Anders Rom Jensen, og Andrea Fedauer Nielsen blev redaktør, da Lene Wissing gik på barsel. I alle forhold kan jeg roligt sige, at Øslem arbejdet yderst professionelt og målrettet. Og det gælder ikke mindst her i slutfasen med lancering og markedsføring, hvor hun har haft et greb om tingene, som har fulgt med beundring og misundelse ind imellem. Det har virkelig været et udtryk for kreativitet og virketrang, det vi har set der. Det har været en ret lyst at arbejde med. Og igen har det været det store hjerte og den stærke vilje, der har tegnet billedet, og jeg kan hilse og sige her fra forlaget, at der er dækning på begge sider. Både det store hjerte og den stærke vilje. Nu håber jeg ikke, det kommer til at lyde alt for moraliserende, det jeg gerne vil slutte af med at sige. Og det er, at det er min overbevisning, at det netop i disse dage er meget, meget vigtigt, at der udkommer en bog som din Øslem. Jeg vil gerne sige dig tak for den. Jeg vil gerne sige dig tak for, at du lod den udkomme på Gyldendal. Jeg vil gerne sige tak for et godt samarbejde. Og så selvfølgelig tillykke med bogen. Mine forældre, som også er til stede i dag, min mor og far, og som kommer til Danmark, fordi de skal have penge til 40 for et hus. Og de får aldrig vendt hjem, selvom min mor, her er hun, med jævne mellemrum siger, om 5 år, så tager jeg hjem. Så det er også en fortælling om den generation, som er kommet i sin tid. Også en fortælling om min generation. Hvor er det, vi er et? Men det handler jo også meget om vores gule sofa, vi fik første gang, hvor mine forældre købte en møbel, og det var en genbrugsbutik, og vi havde den fremme, og min mor havde nogle tæpper omkring den, og vi maste os i den, vi sad 7 mennesker. Det var virkelig status dengang. Men det viste også samtidig, som om man gik en godt, og så begyndte min mor sådan stille og roligt at skifte den her gule sofa ud med en fra Fjellens Farhus, og for nylig har hun købt en fra Iva. Så jeg sagde til hende, du er godt nok begyndt at blive rigtig meget integreret. Men det er også en... Så har jeg jo haft nogle perioder i mit liv, hvor jeg skulle meget gerne sådan skille mig ud, og så har jeg gået med tørklæde, hvor det var jo min ungdomsoprør. Alle farvede deres hår sort. Jeg gemte bag et sort tørklæde, og det kom der rigtig sjove ting ud af. Min lærer kaldte mine forældre til samtale med jævne mellemrum for at fortælle, at de ikke skulle... tvinge mig til at gå med tørklæde, og min far skældte mig ud hele vejen hjem og sagde, det forstår jeg ikke, hvorfor siger det det? Jeg har jo, altså, de var jo heller ikke så vilde med, at jeg pludselig hoppede i min mors tørklæde. Og så hedder bogen jo fra Føtex til Folketinget, og det gør den, fordi at jeg lærte det vigtigste redskab i mit liv i Føtex. Og det gør jeg, fordi jeg har en skøn, skøn chef, som jeg ikke har set i 20 år, som også er til stede i dag. Anne, som giver mig den mulighed, at jeg kan faktisk lære sproget derinde. Og så starter der jo en lang vej. Det er, at jeg får min skoling i fagbevægelsen, og så har der jo været mange mennesker undervejs, som har rakt mig hånden, som har givet mig en mulighed for at ende der, hvor jeg er. Det vil være en lang liste, hvis jeg skal begynde nu at ramse alle deres navne op. Det har været... Alene fagbevægelsen har været en kæmpe stykke fantastisk håndtrækning, men også alle andre individer. Så min fortælling er jo ikke, som Anders Fogh vil gerne have det til, at det handler om, at man kan ende fra rengøringsassistent som topdirektør, bare fordi man vil,
Jeg tror stadigvæk på, at man ender der, fordi der er nogen, der hjælper en på vej. Og i forbindelse med selve bogen vil jeg gerne takke især nogle personer. Først er Johannes Riis, som har været en fantastisk mand at arbejde sammen med. En rigtig forretningsmand, der lige hurtigt kan se, at der er der skud kompetencen, noget vi kan gå efter. Og Lene, Andrea, Kirstine fra forlaget, som har gjort et kæmpe, kæmpe stykke arbejde i forhold til at få struktureret det hele, og så vi nåede målet. Og Anders Rå, som har hjulpet mig med at skrive den. Og så har jeg haft to, som har været mine kritiske stemmer. Det har været Nanna Bjerg, som jeg arbejder med til hverdag, og Rune Kier, som har virkelig haft mange indvendinger mod fra Føtex til Folketinget, fordi det er sådan en dansk supermarked, passede du med en socialist. Men ham fik vi overtalt. Og bogen er jo nået rigtig bredt ud. Og det er jeg rigtig glad for, der bliver mange mennesker, som kommer til at læse den. I dag var der en, der ringede til mig og sagde, hej Øslem, det er Anker. Kender du mig? Så sagde jeg, nej, det gjorde jeg ikke. Det er Anker Jørgensen, sagde han. Så sagde jeg, så kender jeg dig, fordi min far kender dig. Altså, jeg mener, min far har hørt om dig. Og så sagde jeg, jeg er på et plejehjem, og jeg har lige læst i Vesterbrobladet den der bog, og jeg vil gerne have den. Så sagde jeg, du må velkommen til at komme til reception. Jamen, jeg har jo ikke så meget tid, sagde jeg. Så jeg har lovet ham efter reception, så løber jeg lige forbi det plejehjem, han er, for at aflevere på. Men tusind tak, fordi jeg er til stede i dag, og nu synes jeg og hinanden, og jeg er rigtig, rigtig glad for, at jeg har så mange skønne mennesker omkring mig i dag. Tak. Tillykke til din bog, og jeg vil høre, hvad det handler om. Hvad er det, du har beskrevet i din bog? Altså, bogen handler om mine forældres, blandt andet, rejse til Danmark. Men den handler også om min egen generation. Hvilken vilkår de har haft i Danmark. Men det handler også om min kurdiske identitet og om flere af alle de håndstrækninger, jeg har fået undervejs. Ja, og hvad fik dig til at skrive den her bog? Det er, at jeg synes, det var rigtig vigtigt at få fortælle folk, at hvis man får de håndstrækninger, det hjælp, som jeg har fået, jamen så kan man faktisk ende rigtig, rigtig langt. Og derfor er det også meget vigtigt for mig at fortælle, at alle skal have de samme muligheder, som jeg har fået. Jamen, det har du ret i. Vi kan se, hvor langt du er nået. Vi ønsker dig rigtig meget held og lykke. Men hvad er så dine fremtidens planer for din politiske arbejde? Altså, lige nu der tænker jeg på, at jeg skal prøve så vidt som muligt at lave rigtig meget politisk forskel for de mennesker, jeg repræsenterer. De mest udsatte, og være stemme for kurderne, og være med til at kæmpe en kamp for uretfærdighed. Og så må vi se, hvor det fører til.